Hej, i denne video vil jeg dele et sjovt lille trick med dig. Tricket går ud på at kurere hikke. Hikke det kan være ret så irriterende, når man får det. Og der er jo mange, der får det her i juletiden, når der er ekstra meget fed mad og alkohol. Det man skal gøre, det er simpelthen at tage en finger på hvert øje, og så masserer man ellers bare. Grunden til det virker, det er, at mavemeridianen den starter ved øjet, så man skaber simpelthen noget ro nede i diafragma ved at gøre det her. Og man bliver egentlig bare ved, indtil hikken den stopper. Det er meget effektivt, og det er faktisk også et ret sjovt partytrick, som jeg selv har prøvet på et tidspunkt på nogen, der hikkede helt vildt. Så god fornøjelse med det.